Velkommen til øvelsen i ultimativ bevidsthed. Sæt dig behageligt til rette, slap helt af og lad os komme i gang. Vi vil bruge en meget simpel teknik. Jeg inviterer dig til at gøre dit bedste for at blive i nuet, og forsøg at glemme fortiden, alt det der er sket, og forsøg ikke at fantasere om fremtiden. Sæt dig bare godt til rette og mærk, at du sidder. Og husk så at slappe af. Du kan lukke dine øjne, holde dem åbne, eller blot lade dem være på klem. Din stilling skal være siddende med en god balance, og det er vigtigt, du sidder behageligt og afslappet. Der er en klar sammenhæng mellem måden, du sidder på, dit sind og det, du får ud af at praktisere meditationen. Hvad end du søger, om det er klarhed eller indre ro, så vil det helt automatisk komme til dig, når du sidder oprejst i din meditation. Årsagen er simpel. Du indeholder nemlig allerede alt det, du søger. Netop fordi det, du søger, er din absolut sande natur. Alt vi gør, er blot at pakke din sande natur ud ved at øve os i bevidsthed gennem meditationen. Når du sidder, vil du måske opdage, at din krop er spændt, eller måske har du ondt et sted. Mentalt kan det være, at du føler dig urolig, eller har en masse tankevirksomhed i gang. Nogle få, dybe, lange vejrtrækninger kan være virkelig hjælpsomme. Lad os tage et par dybe vejrtrækninger. Forestil dig, du puster alle dine tanker, spændinger eller smerter ud med hver af dine lange udåndinger. Hver dag, når vi går i gang med vores meditation, bør vi have en intention for dagen. Hvad er din intention med i dag? Det kan være lige fra at udvikle dig selv, ændre noget hos dig selv, måske ændre noget i hele verden, eller en udfordring, du står overfor, som du gerne vil have klarhed på. Forsøg at spørge dig selv, hvad er virkelig min intention med i dag? Nu hvor du føler dig lidt mere afslappet, så forsøg at holde fokus på dit åndedræt. Du er måske overrasket over, hvordan du trækker vejret. Ændr ikke noget som helst. Bare hold dit fokus på dit helt naturlige åndedræt. Hvor føler du åndedrættet mest? Måske i din næse, eller måske i din mave, eller din brystkasse. Vi bruger dit åndedræt af den simple årsag, at det altid er med dig. Vi kan regne med det og altid vende tilbage til det. Vi kan bruge det som en form for et anker, når vores sind rejser afsted med tanker. Når du fokuserer på dit åndedræt, så gør det stille og roligt, uden at presse dig selv og uden at dømme dig selv. Hold fokus på åndedrættet på en rolig og afbalanceret måde. Lad os fokusere
på åndedrættet. Lyde kommer. Du fornemmer noget i kroppen. Det kan forstyrre. Forsøg ikke at lade dig påvirke af noget af det. Bare lad det komme og gå. Og kom så tilbage til åndedrættet. Nogle gange er det nok bare at opdage, at du er blevet optaget af nogle tanker. Lad os fortsætte med at koncentrere os om åndedrættet. Tænker du på noget lige nu? Er du i gang med en historie? Husk, det at opdage, at du er begyndt med at tænke tanker, er selve kernen i hele processen. Lad være med at reagere, når du opdager, at du er blevet forstyrret. Kom langsomt tilbage til dit åndedræt, og lad historien forsvinde ud i horisonten. Lad os fortsætte med denne proces med fokus på vejrtrækningen. Og hvor er du nu? Det kan være en rigtig behagelig oplevelse at opleve rytmen af sit åndedræt. Oplevelsen er blot at være i nuet og være i live. Du føler dig nu helt afslappet, og det er ved at være tid til at slippe opmærksomheden fra åndedrættet. Det er tid til at slappe af i stilheden omkring dig. Den fred, du har opdaget, er ikke et produkt af at fokusere på din vejrtrækning. Det er en tilstand, som altid har været hos dig. Så nyd det. Bliv der. Fordi du ikke længere er forstyrret af tanker og historier, har du bragt dig selv hjem til din helt naturlige tilstand. Fortsæt blot med at lade tankerne rulle ind som bølger ved havet, og betragt dem rulle ud i det store hav igen, hvor de forsvinder lige så hurtigt som de kom.
Og når du bliver forstyrret af tanker, så går du bare tilbage til dit åndedræt og skærper opmærksomheden på det. Fokuser på, hvad der sker omkring dig, og slap af. Lad os gøre det lidt endnu. Formålet med denne proces er at slappe helt af. Finde helt fred. Ingen mental aktivitet overhovedet. Alt du skal gøre er at slippe dit sinds aktivitet så godt du kan. Det er det. Der er ikke mere i det. Bevidsthed kommer derefter helt af sig selv. Vi skal ikke hente noget. Vi skal ikke lede efter noget. Det vi søger, har vi allerede. Lad os tage en beslutning om at fortsætte denne skønne følelse, denne vidunderlige indre fred og den klarhed, som meditationen har bragt med sig. Lad os tage den med ind i vores hverdag, hvor end vi er. Med til vores elskede, vores familier, vores venner, vores kollegaer. Mind dig selv om, at du kan gå ind i denne tilstand, hvornår du vil, og hvornår du har brug for den. Brug lidt tid på den beslutning om at bringe freden, indsigten og klarheden med ind i din hverdag. Når du beslutter dig for at rejse dig op, så forsøg at holde fast i denne smukke sindstemning og fred, du har. Ideen med det hele er, at vi faktisk ikke helt holder op med at praktisere denne fred og ro på noget tidspunkt af dagen. Vi tager denne smukke bevidsthed med os ud i verden, hele dagen lang.